Ja, vi laver noget med det træ og sådan noget, så stolen ikke falder ned, og så, ja, så dør folk, ikke? Det er det, jeg laver. Nej, vi laver ikke noget. Hvad går du at lave? Jamen, vi går og arbejder lidt med scene, lyd og lys. Og i modsætning til det, Jens han fik sagt i dag, hvor han sagde, at det er bare noget, man chiller, så tror jeg, at hele holdet har fundet ud af, at det er ikke noget, man gør på vores værksted. Vi fik lavet scene i går, nu er vi ved at få lavet reoler, skulle jeg til at sige, hvad hedder sådan noget, gelænder. Gelænder på alle siderne, alle stolene er sat op, lyset er ved at blive koblet til, vi skal have lyden slået til i dag, og så skal der altså, forhåbentlig kan vi nå at få hele lyset gennembrudt også i dag, og det samme med lyden. Er I stressede? Når I da? Lige nu tror jeg ikke, vi når det. Det kan jeg sige helt sikkert. Det er træls. Det tror jeg ikke, men jeg tror, vi er nødt til at udskyde vores teaterstykke 7 timer. Vi når det simpelthen ikke. Hvis I går ind og kigger derinde, så er de ved at hænge noget op der, og vi skal lave en bagvæg, og laderne på projektoren er ikke på plads, og der er en masse ting. Nej, vi skal selvfølgelig nå det. Så derfor kan det være, at vi skal arbejde i nat og i morgen nat. Uha, det bliver fedt. Så det bliver rigtig fedt, ja. Det ser godt ud. Det ser godt ud. Vi spiller musik. Ja, vi er på musiklinjen. Det kan vi godt lide. Og ja. Synes det er sjovt. Vi puster på flasker lige i øjeblikket. Hvilken sang er det, I øver? De øver Flying, og de andre øver Drømte mig en drøm, en meget gammel sang, og sådan noget flaske, sådan noget, hvor de puster ind i en flaske, og så siger de sådan, hvad hedder sådan en gammel, jeg kan ikke huske, sådan en tone. Bliver det fedt? Det bliver nice. Så ja, du skal ikke lave noget? Jeg er med i to andre ting, bare fordi ellers ville jeg være med i rigtig, rigtig meget. Hvad drømmer du om i din fremtid? Jeg drømmer ikke om Jokke. Hvad sker der? Hvilken linje er I på? Hvad laver I? Vi er på design. Good design. Ja. Hvor er det stadig min sko? Hvor er det mig, der er en sko? Ja, vi er på design. Spændende. Ja. Meget spændende. Jeg har lige lamineret. Vi har lamineret to ting. Woodstops. Woodstops sidder. Fordi vi skal sidde og være... vi skal være nogen, der sidder på et busstop. Glæder I jer til det? På bussen. Ja. Meget. Vi glæder os til at sidde stille og pisse koldt. Hej. På testikler bliver der testikler købt. Det er sejt. Hvad laver I så? Der. Hvad ser det ud som om, vi laver? Det bliver super godt. Vi er i gang med at lave et gay parade. Lille mandigt. Store mænd, små mænd og ældre mænd. Det vi laver på koordinatorholdet lige nu, det er, at vi prøver at finde noget med at få skuespillerne og musikholdet til at snakke sammen med kostymemenneskerne, så vi kan få styr på det og sådan sætte det hele sammen, så alle går og laver på projektet, så det hele falder på plads. Ja. Altså, går det ellers godt? Ja, altså der er en masse små ting, vi skal have styr på, men der er godt flow i det, kan man sige. Så ja. Når I det til på fredag eller torsdag? Ja. Prøv at start. Kører vi. Hør bare Svend. Og Aske Pop. Jeg er Svend. Jeg er næstformand for KDPK på Facebook. Okay. Kend din plads, Kælling, står det for. Nu vil vi vise, hvordan vi vil lokke kunder til vores butik. Så vi ser Mads, som han er vores år. Han glæder sig. Hej. Er du alene i aften? Ikke mere.
Har du fået bøvler? For lidt penge. Altså det sker jo også at i tilfælde af, at kunden simpelthen har nok penge, og de kan jo ikke skylde, det går ikke så. Altså så misser jeg 3 minutter for 500. Ja.